Velkommen tilbage. Nu er vi nået til anden afsnit ud af vores 3 afsnit om, hvordan man laver et rollespilsværd. I dag så skal vi lægge noget stof og noget latex på vores sværd. Vi skal bruge et par materialer. Ligegyldigt hvad for nogle materialer du bruger, så skal du huske, før du går i gang, at tjekke, om der er nogle sikkerhedsanvisninger eller vejledninger på siden af dem, som man skal følge. Det er det allervigtigste. Det første vi skal bruge, det er, vi skal bruge noget stof. Jeg har valgt at bruge noget sort bomuldstof. Det er tyndt, det er nemt, og så giver det sværdet en sort farve, for at se senere. Så skal vi bruge en hårtørrer. Ganske almindelig hårtørrer. Vi skal bruge noget latex. Det er vigtigt, når man bruger latex, at have noget naturlatex, som har et lavt ammoniakindhold. Så sørg for at købe noget fra en dansk producent eller fra en dansk forhandler, som man har tillid til, eventuelt en fra EU. Det vigtige er, at man ikke køber et eller andet sært fra nettet fra Thailand eller lignende. Selvom det kan være godt, så er der også en god chance for, at det er noget værre skidt. Vi skal bruge nogle kopper til at putte latexen i. Hvad som helst skal bruges. Jeg har bare taget nogle engangskopper. Vi skal bruge et lille stykke lægunderlag. Det bruger jeg som pensel til at male på med. Så skal vi bruge en hobbykniv til at skære sværdet ud, så det får lidt mere sværform. Og sidst men ikke mindst, så når vi arbejder med latex, så bruger vi nogle handsker. Man kunne godt bruge nogle handsker af latex, men det ville være dumt for at beskytte mod latexen, da det alligevel trænger igennem. Men lad os komme i gang. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal skære sværdet ud, så det ligner lidt mere et sværd. Man skal passe på, hvis man bruger et bord, så skal man have en skæreplade at skære på. Derfor så skærer jeg det i luften i stedet for. Det første jeg gør, det er lige at tegne op med kniven, hvad jeg gerne vil skære. Så er det fået lidt mere form som et sværd. Det næste jeg skal gøre, det er, at jeg skal tage og skære det til, sådan så det bliver en lille smule skarpt også. For lige nu så er det lidt for meget et firkantet sværd. Man tager sin saks, og så tager man cirka 2 cm fra kanten og tegner en lang streg. Det gør vi på begge sider af sværdet. Men nu tager jeg lige en side først. Så tager man kniven her. Og igen er det vigtigt, at man skærer ud af, i stedet for indad. Og så skærer man, hvis man forestiller sig en usynlig linje, der løber ned gennem midten af lægunderlaget, hvor jeg nu skærer her. Og så op til sin streg. Det vil sige sådan her. Så skærer man skråt ned igennem. Og jeg skal man passe på, at man ikke skærer sig selv. Det er en god idé, hvis man har rigtig mange knivsblade til rådighed, som man kan bruge, så man hele tiden kan udskifte med et nyt og skarpt, fordi det bliver ret sløvt af at skære igennem her med sådan en kniv. Og her er det en god idé at være forsigtig, hvis man ikke er helt sikker på, hvad man gør, fordi det er det sværeste, når man laver et sværd. Det er at skære sværæggen, som det hedder, det der gør det skarpt. Sådan her. Så skal jeg gøre præcis det samme på den anden side. Så er jeg færdig med fjerde side. Det næste vi skal til, det er, at vi skal til at lægge stof på sværdet. Først så tager jeg et stykke stof. Det skal være lige så langt som mit sværd her. Det vil sige 70 cm. Og skal det lige være et par centimeter ekstra. Og så skal det være lige så bredt, det vil sige 10 cm. Og igen et par centimeter ekstra. 15 cm. Og så er det så dejligt nemt ved bomuldstof, at man bare kan rive det. Og så er det lige. Det næste, der skal ske, det er, at vi skal til at arbejde med latex. Når man skal arbejde med latex, så skal man have et sted, hvor der er rigtig god udluftning, hvis man ikke ligefrem gør det udenfor. Heldigvis, så har vi udluftningssystem, så det tager vi lige og sætter til. Så kan vi arbejde videre. Hvis man ikke har udluftningssystem, og ikke har mulighed for at gøre det udenfor, hvis det nu for eksempel regner eller er meget koldt, så kan man gøre det nede under et åbent vindue. Men heldigvis, så har vi udluftning. Det første, vi gør, når vi skal arbejde med latex, det er selvfølgelig at tage mine handsker på. Fordi at nogle af de kemiske stoffer, der er i latex, de kan gå gennem almindelige handsker. Det næste jeg gør, er at jeg tager en kop, og så hælder jeg noget latex op i den. Latex er som udgangspunkt gennemsigtigt, men det ligner sådan noget hvid mælk. Man bør ikke drikke det. Når det tørrer, bliver det gennemsigtigt, men lige nu så ser det ud til at være hvidt. Så pensler jeg det på sværdet, og bagefter så pensler jeg det på stoffet. Det vigtige, når man arbejder med latex, det er, at man skal for det første, så skal man sørge for ikke at indånde det, fordi det lugter grimt, og det er også ikke helt så godt. Og det næste, det er, at man skal sørge for ikke at få det på tøjet, fordi latex er nemlig, jeg begynder at pensle på imens, latex er nemlig stoflim, og det betyder, at vi kan lime stoffet her fast, der ligger under laget. Det er jo smart. Det betyder til gengæld også, at vi kan lime vores eget tøj fast til sig selv, og det er ikke så godt. Så man skal sørge for, når man arbejder med latex, enten at have en kittel på, eller noget gammelt arbejdstøj, ligesom jeg har på, eller også så skal man være rigtig, rigtig forsigtig. De 2 første dele anbefales klart.
Nu pensler vi på. Så lægger jeg et tyndt lag på. Latex tørrer, når det kommer i forbindelse med luften, eller når det bliver varmet op. Og det betyder, at det er smartere at lægge nogle tynde lag, som tørrer hurtigt, i stedet for nogle tykke lag, som tørrer langsomt. Fordi det er først, når latexen den er tør, at den rent faktisk kan bruges til at klistre med. Og det er det, vi skal bruge den til lige om lidt, hvor vi skal have stoffet limet på vores sværd. Når man pensler latex på stof, er det en god idé at pensle det ud af, frem for indad, for så kommer man nemt til at krølle det. Og det gør ikke noget, der kommer noget på bordet. Det kan vi bare nulle af bagefter, når det er tørret. Så er vi næsten ved at være færdige med at få malet vores stykke stof. Og hvis man kigger ned i den anden ende af stoffet hernede, så kan man se, at det allerede er ved at være tørret. Så det betyder, at man kan se den sorte farve igennem. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi skal bruge en hårtørrer til at tørre sværdet og stof, og så bagefter lægge dem sammen. Når man tørrer, så skal man tørre indtil, at det er helt gennemsigtigt. Så er det helt tørt. Man kan også, hvis man er lidt utålmodig, begynde at klistre det sammen, før det er helt tørt. Men det smarteste er at vente til det er helt gennemsigtigt og helt tørt. Så, nu tørrer vi det ikke mere. Det er ikke helt perfekt, men det gør faktisk ikke noget. Det vigtige er, at det næsten er tørt over det hele, og så kan vi lægge det sammen. Sådan her. Lægger jeg sværdet i midten og presser det godt ned. Og så bukker jeg det op om kanten. Der hvor jeg har latex på, bliver den bukket op. Sådan der. Det næste, der skal gøres, det er, at der skal lægges latex på den her side også. Det gør vi præcis ligesom før. Og hele stoffet har jeg jo fået. Så nu skal jeg bare lægge latex på der, hvor der mangler. Nå, så er vi ved at være færdige med at lægge det ekstra latex på. Nu mangler vi bare lige at tørre det, ligesom før. Hårtørren kommer frem igen. Det kan være, at jeg skal lige tage mit sug lidt længere ned, for det er faktisk smartest, at det er helt nede ved sværdet. Det er selvfølgelig svært, hvis man laver flere gange, men da jeg kun laver et, så kan vi lige så godt have det hele vejen nede. Så er sværdet stort set tørt. Og så kan vi til at bukke resten op, for nu er der latex her, og der er latex her. Ja, det klistrer allerede. Sådan. Sådan der. Og så klipper jeg lige her, hvor der er overskydende stof. Sådan. Så mangler vi bare at lave et stykke stof, der passer til her. Så har vi stykke nummer 2. Med det skal vi gøre præcis det samme. Jeg flytter lige sværdet her lidt. Det skal også have en gang latex. Så er vi færdige med det næste stykke. Så skal det bare også lige tørres. Vi gør igen præcis ligesom før. Frem med hårtørren, og så tørrer vi. Så er det næste stykke færdigt og tørt. Så skal vi bare sætte de to sammen. Jeg flytter lige mit sug lidt her. Så tager jeg det lige op fra bordet. Pas på, at det ikke kommer til at klistre noget. Og så lægger jeg den side med latex på ovenpå mit sværd her. Sådan. Sådan. Det næste, der skal ske, det er, at nu skal sværdet have en ekstra gang latex. Man kunne godt, hvis man ville have et sværd, der ikke bare var sort eller gråt, som vores bliver, så kunne man nu tage og bruge noget farvet latex og hælde på. Hvis vi nu for eksempel ville have et guldsværd, så vil man tage noget latex, og så vil man blande noget akrylmaling i. Jeg har noget akrylmaling hernede. Ja, der er noget hvidt akrylmaling. Hvis jeg ville have et hvidt sværd, så kunne jeg blande noget hvid maling i. Man skal blande ca. 20% maling og 80% latex i. Men eftersom jeg har det fint med mit sværd, det bliver sort, så bruger jeg bare den gennemsigtige latex. Så får det lige en ekstra gang. Så er vi næsten færdige med den ene side. Og så kan du så gætte, hvad jeg skal gøre. Ganske rigtigt. Der skal tørres med hårtørren. Så er det ved at være tørt. Nu er det faktisk næsten klar til, at man kan begynde at slå sine venner med det. Men det er stadig ikke helt færdigt. Hvis du vil se, hvordan du laver sværdet færdigt, så må du hellere følge med i næste og sidste afsnit af vores lille trilogi her.